FC vinder, Brøndby taber. Med en 2-0 sejr over Brøndby i et filt parken er FCK tilbage på mesterskabskurs. Kasper Larsen, hvordan er det nu sangen lyder, når FCK vinder og Brøndby taber? Nej, du får mig sat ikke til at synge, selvom vi har fået en derbysejr. sejr, men øh, det er jo noget af den stil, som det du læste op, det var fantastisk. Nå, det er ikke noget sangshow, du har tunet ind på her, men en faglig og savlig fodboldpodcast. Velkommen til Kvartibold, hvor du får byens bedste analyse af derbyet mod Brøndby. Vi kigger på, hvad vi lærte kampen mod Brøndby, og hvor står FC København i mesterskabskampen. Denne her udsendelse den er lavet sammen med vores partner på de her udsendelser, som er tre. Takket være tre har vi mulighed for at lave masser af godt indhold om FC København. Husk at støtte dem, der støtter os næste gang, du skal skifte teleselskab. Og så skal vi byde velkommen til dagens gæst. Det er Chris Kaiser Sørensen, klog analytiker og spillet, FCK-fan og kommentator på TV2 Sport. Velkommen til. En kæmpe fornøjelse at have dig igen her. Tak hej venner, og tak fordi jeg må være her. Hvis man nu følger dig lidt på Facebook, som jeg kommer til, så ser det ud til, at du lever det søde liv i Italien. Altså, jeg følger med i en, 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 en gruppe, der hedder Bacchus Pisk, som er en podcast om italiensk fodbold, og som har en gruppe på Facebook, og der kommer rigtig mange billeder op fra dig rundt omkring i Italien. Hvad er det, du laver i Italien? Ja, altså, jeg ser jo lidt fodbold nu, er det er jo ikke nogen hemmelighed, at udover i Søkøbenhavn, så har jeg en kæmpe kærlighed for Napoli, som jo også spiller her i aften, og øh, derfor så kommer man ned og ser noget fodbold fra tid til anden, og ja, nu har jeg også været rundt i Italien og set samtlige ca stadions faktisk, så jeg kommer vidt omkring, og jeg har været der mange gange, men altså, nu er det jo FC København, der handler om i dag. Og øh, samtlige serier Stadions, hvor lang tid har det taget at komme rundt der øh, på den tur der? Ja, altså det, det er først noget, jeg sådan her i de senere år ligesom er, er gået efter, om jeg så må sige. Førhen der, jeg har jo været der første gang, jeg var nede og fodbold i tingene, var jo i 1997. Så der er sket, altså det er jo taget mange år i princippet, men, øh, men reelt set så er det først de senere to års tid, eller sådan noget, hvor jeg for alvor har givet den gas med at komme ud i afkrogene og få set nogle af de mindre stadioner, også nede i de lavere divisioner. Ja, det ser, det ser, rigtig spændende ud, og, og italiensk fodbold og den kultur omkring, det er jo gået ud fra, en, ikke bare en passion for dig, men for rigtig mange italienere. Jamen helt sikkert, og jeg, vil også, jeg synes også, det er vigtigt at fremhæve, at der faktisk er utrolig mange elementer fra den fankultur, vi kender i Danmark og i FC København, hvor vi har ligesom adopteret meget af det fra italiensk fodbold. Der er rigtig, rigtig mange elementer, så jeg kan helt klart anbefale folk at også komme ned og se de lidt mere mindre stadion, som jo er tusse gammel, og som ikke bliver blevet renoveret i, ja, sagt 75 år, eller noget andet, så der er virkelig, virkelig nogle, nogle skønne man Det er virkelig rigtig stadionguld, som man kan opleve dernede. Nu havde vi jo lidt usædvanligt derby i dag, hvor der ikke var nogen tilhængere <laughs> på, på, på lægterne, og det vender vi tilbage til og 30 minutters øh, øh, stemningsboykot. Men hvis vi ser bort for de første 30 minutter, hvordan vil du så rate sådan stadionoplevelsen i dag kontra det, som du ser på de fødeste italienske stadions? Ja, altså, jeg synes, det er vanvittigt godt. Altså, jeg har lettet på hatten så mange gange over det, som vi i FC København har gjort igennem ja, de, de sidste 25 år. Det har været i fremragende af den måde, vi har udviklet os som, som klub, kan jeg sige. Og, og den her oplevelse, jeg ved også fra folk, der, der rejser ligesom, til København og til at netop at se slaget om København, de rejser simpelthen for det her, fordi det kan bare et eller andet ekstraordinært. Og, og altså, man ser jo også bare, hvordan, hvordan fansene igen i dag bare giver den fuld skrue. Altså, det er, jeg, helt ærligt, jeg, jeg fældede altså en tårer, det var, de, de, gik, de gik i gang efter en halv times tid. Det er godt, det er jo rørende. Øhm, inden vi går til analysen af kampen mod Brøndby, så skal vi lige sige, at vi også har to konkurrencer, som vi skal have afgjort i den her udsendelse. Man kan vinde et års forbrug af kaffe fra Sikker Fredo Kaffe. Øh, vi trækker lod blandt alle, der er medlemmer af Kvartibold, der støtter os med et månedligt beløb. Vi er meget taknemmelige for alle, der støtter os som medlem. Øh, alle pengene går ubeskåret til at producere kvalitetsindhold om FC København. Hvis du også kunne tænke dig at støtte op om Kvartibold, der blive medlem, ja, så kan man gøre det for kun 35 kroner om måneden. Vi lægger et link i shownoterne og under videoen på YouTube. Og så har vi også en anden konkurrence, vi skal afgøre i dag, øh, sammen med vores faste samarbejdspartner 3. Trækker vi løjet om to billetter til kampen mod Randers, hvor man øh, kan komme op og sidde i 3's lounge i parken og blive serviceret med en middag og øl og vin. Og det er altså med den her udsendelse, at vi skal finde vindere af de to konkurrencer. Vi, inden vi, øh, vi går helt i gang med, med analysen øh, af brøndby så skal vi selvfølgelig have vores dataanalytiker Henrik Tustrup ind. Og Henrik, øh, udover at du jo også har stået og bidt nejl på stadion i dag, så har du også lige kigget lidt ned i, i, i data for kampen. Ja, men altså man kan sige øh, 22 afslutninger til FC København mod 8, hvor øh, FCK har 9 afslutninger på mål, og der er kun 3 afslutninger på mål øh, til, til Brøndby. Og her skal man altså lige huske, at de to afslutninger, som FCK har på, på Traværket, det tæller ikke med i afslutninger på mål. Øh, samtidig så fortæller den her momentum bare øh, om FCK-dominans stort set hele kampen, som endte med 124 angreb til FCK mod øh, kun 94 til Brøndby. XG den fortæller også om FCK dominans med halvanden XG øh, til FCK mod 0,5 til Brøndby. Øh, så lad, så har jeg lagt mærke til i løbet af foråret her at der har FCK haft en tendens til at øh, at boldbesiddelsen falder en del når FCK kommer foran. Og det skete altså også i dag i i i i, kampen i dag. Det er altså i de 15 minutter efter FCK øh, har scoret til 1-0 at øh, Brøndby de har deres tre afslutninger øh, inden for målrammen. Øh, og man kan sige på, på trods af at Brøndby de de kommer mere på bolden og bliver mere farlige i, i den periode så lykkes det altså stadig FCK også at skabe chancer i den her periode øh, så spørgsmålet er måske lidt om om data viser at FCK overlader initiativ og plads øh, til Brøndby som som en del af gameplanen eller, eller eller hvordan og øh, Biel han har ikke scoret i en Superliga-kamp siden forrestebyen mod OB og han formåede i dag, udover sine to scoringer, øh, også at have leveret fire af de her nøgleafleveringer. Øh, så han havde altså en, en ganske god offensiv kamp, og, og måske bekom det ham vel at falde ned på, på tieren. Han blev i hvert fald øh, min man of the match i dag. Jamen rigtig mange spændende pointer, tusind tak Henrik vi kommer til at vente med, med dagens panel, som jo er Chris Kaiser Sørensen og Kasper Larsen. Og Kasper, lad os lige starte der, hvor det kilder allermest i maven. Målet til 2-0 med, med Pep Biel. Prøv lige at, at tage os med her. Jamen, det, det, var, det var bare sådan, det var sådan kulminationen på en fed dag i fansone med en øl i hånden og det hele, og Selvom jeg egentlig er enig med Chris i, at man ikke er nervøs på noget tidspunkt, så kan man bare sige, at når man fører 1-0, så ligger der jo en, en notorisk nervøsitet for, at der sker en eller anden afretning eller et eller andet. Så den der, det var bare forløsningen på selve dagen, og der hvor man bare vidste, at vi var på derby -sejr, det var det var fantastisk. Ja, FC København stillede op med angriber i dag. Det er jo noget helt nyt i hvert fald, hvis vi kigger lige et par kampe tilbage igen. Øhm, Chris, hvordan synes du sådan den det offensive så ud fra fra FC København med, med Babacar op på toppen og Papejel og lidt længere ned? Jeg synes generelt set det fungerede rigtig rigtig fint. Jeg synes han kommer frem til en masse chancer. Og jeg er ked af, at Babacar ikke får scoret i dag. Der, der er altså optræk til en hel del øh, undervejs. Jeg synes, det fungerede fint i nogle relationer. Jeg synes, jeg lidt tidligere har været efter ham i forhold til måske nogle attitude, jeg har manglet lidt for ham. Øh, eller hvor han, han, han har udvist en lidt, for, lidt uheldig attitude, om jeg så må sige. Men alt det har ligesom været skubbet væk, føler jeg, undervejs i, i den her kamp i dag. Og jeg synes jeg synes virkelig, det fungerede rigtig godt. Jeg synes også, man ser på, på statistikkerne selvfølgelig med hensyn til de afslutninger, som Henrik også er inde på, at det svarer ligesom lidt for sig selv. Vi, øh, vi er meget kontrol vi får skabt en masse chancer selv på et igen ufatteligt elendigt underlag som øh, vanskeliggør jo utrolig mange ting men øh, jeg synes det fungerede godt offensivt generelt set jeg har det jo sådan, når jeg når jeg sådan skal bedømme nye spillere, vi køber, så skal jeg bare en gang have set et eller andet fra dem, som, som viser mig, at, at det her det, det er noget, vi kan bygge på. Det har jeg ikke set for Babacar endnu, men jeg synes, i dag var han god i sin boldomgang. Han var god til ligesom at være opspilstationen. Og hvis vi nu også skal kreditere lidt til modstanderen, så må man bare sige, at Mads Hermansen har jo nogle... Ja, verdensklasse redninger, øh, hvor at, at det er et spørgsmål om utur, at, at, at der ikke ryger øh, en kasse ind for Babacar i dag. Det havde han faktisk fortjent. Der har været andre gange, hvor jeg ikke synes, han måske har fortjent det, men i dag havde han, det var en, en rigtig god indsats, og noget, der var sådan lidt værd at bygge på. Men Torup har jo haft lidt svært ved, eller i hvert fald varieret meget i, i angrebet, og vi købte jo tre angriber i, i i vintersæsonen, og der er ikke rigtig nogen af dem, der har slået igennem endnu. Men i dag der ser man vel både en Barbar og også en Nicolai Jørgensen, som, øh, som kommer ind, øh, øh, som faktisk gør vel noget af den bedste figur, de begge to har haft i København i den her periode i hvert fald. Ja, yeah, jeg er meget enig, og jeg synes jo også, at man kan sige, at det, det handler nok også lidt om, at vi øh, i de første par kampe her efter januar-transfervinduet har svært ved at holde fast i bolden. Vi har haft meget lavere boldbesiddelse, men det har vi så haft mod både Silkeborg senest, og så for den skyld også i dag mod Brøndby hvor vi har faktisk mere bolden end. Normal. Det gør bare, at vi alt andet lige har større chancer for at skabe nogle chancer og kommer frem til et eller andet ting, og som også Kasper er inde på, at, at man går lidt bedre ind i relationerne omkring, omkring spillet. Så, så samlet set, så, øh, så synes jeg virkelig, virkelig at offensiven fungerede fint i dag. Vi mangler måske bare lige at score et enkelt eller to mere, for at vi for alvor kan sætte stjerner ud for det, men altså jeg har ikke rigtig noget at, at sætte en finger på, på nogle præstationer for alvor, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, sådan tegner jeg med den, med den brede pensel. Det gennemgående her for os i foråret øh, har været, at vi efter hver kamp ligesom har sagt, at det, det er svært at se en fast startformation i, i, i det offensive, øh, og så kan man selvfølgelig variere fra kamp til kamp, alt efter hvem man møder kom vi tættere på i dag at se noget, som kunne være en fast start startopstilling, når vi kigger på de, på de, de folk fremme, længst frem på banen? Det tror jeg ikke er på den måde. Altså, ja, mit indtryk er med, med Torb og det, som vi jo i mange gange også har været lidt efter, måske tidligere under Ståle, var jo, at vi altid næsten kendte ja, 4-4-2, vi kendte fuldstændig de startende 10-11 stykker. Men altså, nu her med Torb, jeg tror, jeg kan ikke huske, hvornår vi sidst har spillet med to identiske startopstillinger. Og det er, mener jeg jo, langt hen ad vejen vil jeg jo sige det, det er jo, det er jo et plus at vi har mulighed for at variere vores spil og overraske vores modstandere lidt mere, som jo altid har været vant til at skulle indordne sig under vores spil. Og det, det synes jeg har bekommet os vel. Men det er klart, så kommer der lidt kritik på bagkender sådan til i vores kamp, hvor man jo måske omvendt så efterspørger nogle relationer og alle de her ting. Men i det store perspektiv, så mener jeg, at det er en fordel, og jeg tror ikke, at Torp, han, han ryster posen igen når vi spiller en anden type kamp, måske igen på et andet underlag og den slags ting, så, så kommer han til at ryste endnu en gang. Så nej, jeg tror ikke, vi har fundet en mere tegning til øh, offensiven fuldt ud. Det tror jeg ikke. Men øh, de fleste fodboldkyndige mennesker, vi har herinde, de, de snakker jo relationer, relationer, relationer. Er det ligesom, øh, hvis man får bygget de relationer op, så har du ligesom et, et godt grundlag for at kunne, kunne skabe et mesterskabshold? Nu ser det rigtig godt ud øh, stadigvæk fra fra København i i mesterskabsspillet, men relationerne må der blive meget sværere når det, når vi skifter fra kamp til kamp. Altså vi skal for det første lige passe på at det ikke bliver søgt sådan så at at øh, faktisk lidt i tråd med det Chris siger at når vi taber så mangler vi relationerne og når vi vinder så øh, så, hvad hedder det, så så er det fint nok, men, men jeg tror at øh, jeg er meget på linje, vi skal vi skal vende os til at, at det, det er sådan, det er i FC København lige nu, og at de relationer, de bliver, de bliver trænet ude på træningsbanen, men at man egentlig skal, skal gå i spænd med mange. Øh, vi har bare vi har været indoktrineret i 15 år, også mig selv, og jeg skal også tage mig selv, jeg husker det stadigvæk, på at det var bak til, bak til kant, og det var de samme, og de havde de overlapper, de kendte hinanden i blinde og sådan nogle ting. Og der må man bare sige, nu sætter vi holdet efter, hvor vi tror, vi kan gøre mest ondt på modstanderen. Ja, så skal man også lige huske at pointere, at der er, altså kommet, der er kommet tre nye angriber, som jo er kommet måske mere af Altså bare situationen, der er opstået. For det første Jonas Vind, som man jo ikke Man har måske en gentleman agreement med at sige til ham, okay, kommer der det her bud op i det der leje, så skal vi sælge dig. Så er der uh, Højlund, som man måske kan sige, at, at, det er også et rigtig, rigtig højt og flot beløb, man får fra en spiller, der ikke har scoret Superliga-mål. Og en vildtjek til sidst, som jo ikke... Uh, altså han var ikke på rette hylde. Han, uh, han, han, var, han stod næsten ikke og havde lyst til at juble, når det var, at, uh, at vi havde scoret eller noget andet. Så det passede måske uh, hele vejen rundt, at vi skulle have af med de tre uh, spillere, som, som tingene nu var. Var, så er man nødt til at få få nye spillere ind, supplere op med nogle flere kanter, hvor vi mangler noget fart, fordi at uh, Torbjørn selvfølgelig skal have sat sin tegning til til sit hold, uh, og, og det er bare helt naturligt, at der kommer de her uh, relationsudfordringer på nuværende tidspunkt. Men jeg tror, vi skal kigge på de lange briller og for eksempel se, at okay, det er en afvejning af, at du nu kigger allerede undskyld mig lidt hen mod den nye sæson forstået på den måde, at i og med, at du kan få de spillere ind i så god tid som nu og oparbejde de her relationer, det tror jeg også kommer os til gavn, når vi skal til at spille et meget, meget vigtigt, forhåbentlig Champions League-kvalitionsspil øh, til efteråret. Og det, øh, altså det, det tror jeg kommer til at bekomme os vel, fordi vi vil have langt flere og bedre relationer, inden på nuværende tidspunkt, vi er så meget ind i januar som vi gjorde. Men så lad os lige prøve at vende Højlund en gang, Kasper. Han øh, klarer det jo virkelig godt nede i Østrig. han scorede er, er det seks mål, seks han har scoret så, så, lad, så lad mig lige spørge dig her, altså, fordi der er jo på tider, et tidspunkt i løbet af foråret, hvor vi har tænkt, at vi vil godt bruge ham angriberen, der bare skal ind og, og, og levere sikker mål øh, nærmest hver eneste gang. Er det fordi, at øh, Højlund virkelig er kommet op i gearhæld, og passede han ikke helt hen i Torup's system? Men, øh, jeg tror, det handler som med alt andet, det handler om tillid. Og, og, og hvis, hvis, hvis klubben ikke havde tilliden til, at Rasmus kunne slå igennem, så skulle Rasmus ikke være her længe, længere. Men hvis klubben havde haft den plan med ham og sagt, jamen, øh, vi kan godt se dig være første, anden, tredje angriber herinde, så er det været en anden situation. Men det hele handler om tro og om tillid, øh, og den er du nødt til at give, øh, især til de yngre spillere. Og der øh, må man bare sige, at, at øh, den var der ikke, og så valgte vi, som vi gjorde, og man kan aldrig sige, hvordan det var blevet, fordi at det er jo hypotetisk. Øh, nogle spillere passer godt ind det ene sted, og ikke så godt ind det andet sted osv. Men, men dybest set, så var han jo øh, så var han i en situation, hvor at, at det, de ikke troede på ham, og som Chris siger, så fik de et fint beløb, og så øh, må man jo sige, at. Lige nu har det jo i hvert fald også været til hans fordel det der er sket. Ja, jeg, jeg er fuldstændig enig og, og vil bare supplere ind og sige, at jeg, jeg tror at han er lidt om noget tilfældigheder nogle gange, ikke? det her med at der lige kommer noget tur i den og så noget. Der var ikke nogen der, der ved hvordan foråret ellers havde formet sig øh, for ham i, i København. Æ, og det er bare nogle små marginaler der der er i fodbold øh, som vi kender på på godt og ondt. Og det øh, altså jeg, jeg synes ikke man kan bebrejde nogen som helst noget øh, om, omkring øh, det her salg og øh, jeg håber bare at han, han klarer sig rigtig rigtig godt og så en skøn dag øh, når time en, måske forhåbentlig er der, at han så kan vende tilbage endnu mere hærdet og endnu mere klar til at, at, tage den hvide trøje på igen. Det, det, kan vi kun glæde os til. Vi bakker i hvert fald hele hjertet op om, om, Højlund her, og vi har også haft sammen med i vores podcast, øh, faktisk før han slog igennem på første holdet, og fik et spændende indblik i, hvordan det var at være FCK-talent. Så hvis man er interesseret i det, så kan man gå tilbage i bagkataloget og søge efter Højlund og Kvartibold. Men Kasper, lad os lige hoppe tilbage til Barbara Kar. Nu, nu har vi jo ligesom stated, at Torup har mange muligheder. Alt efter gameplanen, alt efter, hvem vi møder, alt efter, hvad det er, vi skal derfra med i kampen. Nu så du nogle træninger øh, fra Babacar, sagde du i dag for, for første gang. Hvad er det, øh, Babacar kan? Altså, hvad, er det, hvad er det for et våben, Torup har, når han bruger Babacar, sådan som vi så ham i dag? Jamen. Indtil i dag har jeg faktisk været i tvivl. Æh, og jeg, inden i dag var jeg sådan rigtig glad for, ja, andre årsager også, men at Chris skulle med, fordi han jo dybest set kender noget af den barbakar, vi andre ikke kender. Men i dag synes jeg, jeg så for første gang den der linked -up spiller han kunne være. Øh, og, og fordeling af bolde, og så kommer han jo ret godt med i feltet også. Det de, de eneste, han mangler at have på i dag, det er jo rent faktisk målet. Men som linked-up-spiller, og som, øh, som hvad hedder det, også et, et, et et større stykke arbejde virker det som om, at han leverer i dag. Og det virker som om, at, at, at det der vi har talt lidt om med at kunne slå lidt op i banen og have lidt attitude og vende øjne og alle de her ting, det var væk. Det var simpelthen en, en, en virkelig en fokuseret barbakar, der, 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 der spillede i dag. Ja, så synes jeg også, at det er, det er værd at fremhæve nu, at der er en konkurrerende tv-kanal, der havde et rigtig fint interview med ham øh, i sidste søndag. Og, øh, og jeg vil bare sige, hvis man kigger på hans historie, hvor han har haft mest succes, de to trænere, han har haft, det er Valde Novellino, og det er Cesare Prandelli. De to trænere er kendt for deres hjerte, deres måde at omfavne spillerne på, og virkelig tage dem under vingerne. Man så hører hans historie og finder ud af, hvor han er kommet fra, og hvilke udfordringer han har været igennem som ung, rigtig, rigtig ung. Altså, jeg tager slet ikke tænke på, hvordan jeg selv ville have haft det, hvis det var mig, der var, havde været det igennem rent mentalt på alle mulige måder. Så jeg vil bare opfordre os alle sammen til at støtte ham op, øh, altså støtte op om ham og bakke ham op alt, hvad vi overhovedet kan. Jeg, det synes jeg jo også, øh, vi kører i forvejen, så det er slet, slet ikke det. Men virkelig bare give den så meget gas lige nøjagtigt over for ham, fordi han, øh, han, har brug for det. Jeg er sikker på, at han også skal blomstre. vi så også i dag, da det er, at han, han får brændt de chancer. Altså, han tager trøjen hen over hovedet, fordi han virkelig er sig. Man kan se, at det betyder noget for ham, og det er det, der jeg vægter ved, at man er altså en spiller, der, trods alt, der brænder nogle chancer, men det betyder noget, at du har brændt, og du viser den, den rigtige attitude, kan man sige, i forhold til at, at komme videre og forbedre dig. Men øh, fra hans storhedstid i Italien, hvad, hvad er det så, hvis han nu får den kærlighed og den opbakning, som du snakker om nu? Hvad er det så, man kan forvente af ham, øh, eller hvad var det, man så, da han var på, på toppen i Italien? Jamen altså, jeg synes jo, man, man ser jo en masse af hans, hans fysik, og han, han kan jo afslutte fra alverdens der han har jo et, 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 et sparker som en hest, når det virkelig skal være. Så jeg tror, jeg tror bare, at man også skal huske på den måde, vi vi nogle gange spiller på med, at at vi har de her vings, som ligesom går ind i banen og selv skal afslutte. Altså her tænker jeg i og for sig, både hvis det er børing på venstre kanten, eller om det er øh, Rooney på højre kant. Altså de er jo begge spillere, der går ind i banen og afslutter med deres højre ben, og det gør jo, at det er vanskeligere for en person som Babacar at komme i de her situationer, hvor han måske selv bliver sat op i modsætning til det, vi så i gamle dage med 4-4-2, og der er med en døjer, den slags ting. Så man skal ligesom, man skal udnytte det her link op bedre, og det synes jeg, vi så nogle eksempler på i dag, men hvor vi har manglet lidt tidligere. Og så kan han også selv komme i nogle situationer, som vi også så i dag. Så det er igen en kombination af relationer og nogle ting. Solskinnet, der også måske hjælper ham lidt på vej. Ikke? Temperaturen er, ja. er lidt mere mild. Præcis, ikke? Så jeg, jeg er sikker på, at det nok skal komme. Det lige om hjørnet, det føler jeg virkelig øh, omkring Barber. Og der kan man også sige, at, at, at det, at, at, at du scorer mål, som han jo har gjort, øh, uden at forklare de mål, han har lavet, for det, det er jo nogle vigtige mål, så har det jo været to kludemål, hvor man kan sige, at i dag der virker han meget mere integreret på holdet i, i sin performance, og det synes jeg også smittede af på attituden, fordi han virkede øh, meget mere øh, i synk med med holdet og med præstationen og med fans og, og, og det hele end vi har set andre gange. Så det var det var helt klart ærgerligt, at han ikke scorede, men hans bedste præstation i den hvide trøje. Men Kasper, hvis du var Jes 2, hvad er det så for en type kampe du vil øh, bruge Babacar Jamen, øh, øh, hvis, hvis, hvis han spiller, som han gør i dag, og vi kan begynde at få det rundt om ham, jamen, så vil jeg jo bruge ham i mange kampe, øh, som i, i rigtig mange kampe. Men jeg må så også bare sige, at øh, ham, der kommer ind i dag med 9 på ryggen, han kommer altså også ind og leverer virkelig noget af den der vare, vi kan huske fra tidligere. Jeg fik i hvert fald en lille smule vibes, da jeg så Nikolaj i dag på, på Old Times. Jeg øh, virkelig, det er et rigtig stærkt indhop og en rigtig stærkt attitude af en mand, der faktisk ikke har spillet et stykke tid. Ja, du får lige sagt det, Lars, med attituden igen. Jeg synes virkelig, det var fedt at se Neko komme ind og, og levere så, så meget energi. Han laver altså også mange, mange defensive løb, ja. og det er jo altså det er meget, meget vigtigt, når kampen balancerer lige på det tidspunkt der, hvor man kun fører 1-0, og så sætter han jo altså igen på en forfærdelig bane, så får han alligevel sat først Mokaido op, som så efterfølgende får sat den ind til Pep, der har al den tid i verden, og så laver han jo bare creme de la creme, ikke, og svinger den lige op i hjørnet, hvor Hermansen han er helt chanceløs. Så øh, en Nikolaj Jørgensen, som er begyndt at, at, at komme op i fart, og en Barbaka, som er begyndt at komme, øh, komme op i fart her. Øhm, hvordan vil I. Øh, hvordan, på baggrund af det, I har set i dag, jeg ved selvfølgelig godt, det er svært, men hvem vil I starte med, hvis I skulle starte med en af de to næste gang? Lige nu er Babacar via sin indsats i, i længst tid, kan man sige i dag, jo. Øh, vil det være naturligt at prøve at få ham i et flow, øh, og så ligger der jo nogle, jeg er klar over, at vi går efter at vinde det her mesterskab osv., men så ligger der jo også nogle ting bagom, som vi ikke kender til. Hvad er planen med Nikolaj lige nu? Er planen, at han øh, at han skal blive her efter sommerferien? Er planen, at, at, øh, at, at det er Barbara Karman, kører i stilling nu? Øh, fordi jeg tror lige præcis, at er positionen, øh, selvom jeg godt kan lide pragmatikken, og jeg kan godt lide de ting vi, vi, vi skifter rundt, så ved vi også bare, at de der angriber, der kommer ind et flow, det kan blive ubehageligt, og det var han i dag, så skal han så have lagt målet på. Ja, helt sikkert. Altså, jeg tror også, at det ligger meget op til, at det er det babber, man vil, man vil prøve at gå efter. Men der kan sagtens ske nogle ting, specielt hvis vi forhåbentlig får afgjort det mesterskab i god tid. Jamen så er der jo nogle ting, der skal afklares, som PC jo fik sagt i tror jeg, et interview forud for, for købet af Nikolaj. Så skal man jo ligesom finde ud af, hvad fanden han indeholder, som han hvis nok fik sagt. Undskyld, at jeg fik bandet her. Men altså, du ved, det, det, er jo det, man skal have afklaret omkring nogle ting. Og jeg, der kan jo godt være en helt anden plan, der faktisk er, at vi, man er et eller andet sted allerede nu har eller har sortet den her nye spiller, som man så skal have til sommer, og det er bund og rundt, måske næsten bare i en eller anden form for stand. Det er, jo ikke, det er jo ikke til at vide. Der er fodboldverden jo kynisk og hård. Det jeg har med Nikolaj Jørgensen, det er, at øh hvis vi nu lige, nu har vi lige vundet en derby nu må vi godt lige slippe tøjnerne lidt. Hvis man lige pludselig siger, at vi spiller et eller andet lækkert europæisk gruppespil, så ved man bare, at Nikolaj Jørgensen godt kan levere på det niveau. Og hvor mange angriber i vores prisklasse ved vi, at vi kan gå ud og hente til sommer eventuelt, som helt sikkert kan levere på det niveau, og som ved, hvad det kræver at spille i de store turneringer for København. Jeg synes på mange måder, at jeg vil være glad, hvis Nikolaj Jørgensen blev i FC København efter sommerferien. Nu må vi så bruge de sidste syv kampe på at se, om det er som anden angriber, tredje angriber, eller om hvad vi skal ud og hente og så videre. Det ved jeg ikke. Men, men Nikolaj har i hvert fald noget af det, som man, man altid tænkte på i forhold til Nikolaj, det var hvordan kommer Nikolaj hjem? Kommer han hjem som, øh, som, som en øh, moden spiller, eller kommer han hjem som en, en øh, Nikolaj, der slår lidt op i banen? Jeg har ikke set en eneste gang, hvor han har slået op i banen, og det virker til at være en meget mere moden øh, Nikolaj Jørgensen, der er kommet hjem. Præcis, vi skal jeg vil også ønske, at vi, vi bare kunne sige, okay, det, det bliver ham, vi alligevel fortsætter med. Og så må han, men så svarer spørgsmålet også bare, vil han også tage til takke med måske at spille et anden violin i den forbindelse, ikke? Vi har jo også vores, vores gode Ori, for eksempel, som jo, måske må banker på nede i de, i de yngre år, ikke? Og, og det er jo et spørgsmål om, hvordan den store plan den er. Hvad der kommer der til at ske for den nye sæson? Om man vil, om man vil rykke ham op? Og, og hvad, hvordan vil man i hele taget øh, øh, dreje den, den hele vejen rundt? Ikke? Fordi du, det nytter jo heller ikke noget, du måske har alt for mange spillere. Men Nikolaj Jørgensens øh, tilstedeværelse er bare rigtig, rigtig god for en trup. Fordi han kender klubben. Han kender øh, så meget, meget omkring det, der er at være FC København-spiller. Og det, det spreder sig bare som ringe i vandet til sådan en trup, der stadig har brug for, for nogle af de folk, der kan med til at bære klubben. Men måske det ikke nødvendigvis i startopstillingen, men så bare det overhovedet at være til stede øh, i, på træningsindlægget og den slags. Ja, plus det, at, øh, at vi jo ikke lige i øjeblikket er begunstiget med, med 50 procent af, af danskere i truppen, og der tænker jeg i hvert fald, at, at vi skal sørge for at blive ved med at holde det fundament, der er, dansk skandinavisk selvom at vi ikke er i stålægeren længere så er det rigtig rigtig godt at det er nogen der ligesom kender kulturen og det ved vi jo i hvert fald at Nico han gør. Det er altid godt med en oversætter. Lige præcis. <laughs> og Kasper du kommer jo ofte på turn og, og ser træningerne. Der er næsten en kommentar efter hver udsendelse vi har lavet der, der, der siger hvor Karamoko? hvorfor får han ikke chancen? Øh, han har også købt ind som jo godt nok tredje angriber i, i i vinterpausen. Så nu stiller jeg spørgsmålet videre til dig. Hvor er Kamoko? Ja, jeg tror i dag har han siddet og skrevet autografer på familietribunen eller noget af den stil. Men øh, jeg tror, man skal se det sådan, at Karamoko, øh, når du har haft to spillere, Nikolaj Jørgensen og Babacar, der ikke helt har slået til på noget tidspunkt, og du stadig har en Karamoko, der ikke er i truppen, så kunne jeg vende et spørgsmål om at sige, at, at så blæste er vores træner ikke, at de ikke var gået efter, hvis der var en mulighed der. Som jeg ser det, mangler der rigtig meget nu i forståelsen, det hold taktiske og sådan nogle ting. Og derfor har han simpelthen ikke fået chancen, fordi der har jo været alle muligheder for at give ham den, hvis man havde lyst, fordi øh, er der ikke nogen af de andre, der har grebet den. Men jeg tror, vi har et stykke vej for Karamoko øh, endnu øh, til at se ham på, på første hold. Ja, det er udenbart mest sandsynligt, det er jo i hvert fald det, du siger, Larsen. Men man kan jo også igen sige og håbe på, at, at der er et mesterskab, der måske er afgjort med en to-tre runder igen. Og så, øh, og så, vil der jo igen være mulighed for at bringe ham lidt mere i spil, fordi at man måske igen skal have nogle var afklaret omkring det. Og det hele, det kan jo også godt igen være et spørgsmål om Nikolaj Jørgensen i den sammenhæng, fordi de måske ligger utroligt tæt på, og så ved du ikke rigtigt, om du skal fortsætte den kontrakt med Nikolaj eller ej. Og så må man jo prøve at få de svar i de kampe, vi ser nu her. Og det er jo sådan også en svær balance, fordi der står jo alt på spil, og man har jo ikke mulighed for at få alvor at eksperimentere med noget. Så, så det, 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 er en svær situation for Karo Moko, men jeg er sikker på, at han tager det som en mand, og jeg synes også, at de få glimt, vi har set af ham, så synes jeg faktisk, at han har, han har alt ære af, det, han har bevist indtil nu, eller det, han har leveret indtil nu, så jeg er sikker på, at vi nok skal få ham at se lidt mere, men det bliver jo forhåbentlig når et, et mesterskab er, er afklaret. Jeg tror i hvert fald, at der er tættere mellem Nikola Jørgensen og Babacar end der er ned til vores tredje valg. Lad os sige det sådan. Og så var det jo Babacar, der havde fået chancen for start i dag, og ja, det gjorde jo, at Pep Biel øh, rykkede øh, lidt tilbage. Nu øh, scorer han jo to mål i, i den her kamp, øh, så det er jo svært at være efter ham, men hvad betød det for Pep Biel spil øh, i dag? Ja, men altså først og fremmest, så må jeg, er ked af, at jeg skal nævne det her med den bane igen, men det, det kommer bare til at, Altså, det kommer til at have en impact på den måde, man vil spille øh, spillet på. Altså, vi ser også, øh, der, er en, der er en lang række el, øh, lange afleveringer, der bliver lagt op, og der må man bare sige, der er det jo trods alt andet lige nemmere at spille den op på en øh, barber end det er at lave den til, til Pep Jell, øh, i, i de her situationer. Så det, det bliver en anden type øh, type, øh, type kamp, men så jeg synes igen, Thor, det er svært at sige en træner imod, der selvfølgelig lige har vundet 2-0 i derby sejr. men altså, jeg synes, han rammer helt rigtigt i forhold til den disposition, og, og Pep er jo bare, hans Spiller fremragende på sin plads, kommer ind i, i de her rum og stadigvæk på en svært, svært, svært underlag alligevel går med i de her relationer med Falk, ikke mindst. Så jeg synes, jeg synes han, han gør det glimrende, og jeg synes også, man kan se, at det trods alt er den rigtige plads for ham. Alt andet lige. Det er det bare. Men altså, det er en fremragende indsats hele vejen rundt, og helt forståeligt, at man vælger at gribe det andet på baggrund af, af det her underlag, ikke mindst. Vi talte jo rigtig meget om underlaget sidst. Den så lidt bedre ud i dag, Kasper, eller hvordan vil du vurdere banen? Ja, nu, nu nåede jeg jo lige ned i Mixzone og fik presset mig ind igennem øh, det lille område, der er dernede, fordi jeg skulle lige se den der bane. Og jeg vil bare sige, at øh, i forhold til for, for hvad er det øh, en uges tid siden, der, øh, der var vi altså gået lidt procenter frem. Den var ikke lige så slem. Øh, det er stadig en. Ja, nu bandede du før, så gør jeg det. Nu går en lorderbane. Øh, men men den, den, den var i fremdrift. Altså der var sket noget. Vi ved også, at den har haft sovepose på hele ugen. Øh, så altså, der, der er sket noget, men det er jo stadig Pep Biel, Rasmus Falk, øh, som jo spiller fremragende. Men vi ser stadig nogle ting som man ikke ser fra dem normalt, og, og det er 100% sikkert, at det, det er banens skyld, når de engang mellem har nogle af de der lidt bøvlede afleveringer, for det er umuligt at, at spille på en plan. Ja, altså, du kan jo bare tage de to mål, de sker jo også på baggrund af, altså noget halvkluder på en eller anden måde. Selvfølgelig er Nikolaj Jørgensen detalje til Mokairo til, til, til 2-0 rigtig, rigtig godt. Men afleveringen fra Mokairo ind til Pep, den er ikke helt kniv, knivskarp. Men alligevel så, så har Pep jo så meget kvalitet og heldigvis plads på det tidspunkt, også fordi Brøndby selvfølgelig forser deres spil. Og det gør jo selvfølgelig, at han har al den tid i verden, han skal bruge til at så sætte sådan en bold. Men det første mål, det er jo også sådan, at ja, det er jo lidt halvkluderet af, af klassen der får den ja, bukseret ind til til Pep Biel, der så der så for, for at afslutte. Så man kan sige, det, det, er, altså, det er altså svære betingelser, men, men, vi kom foran, og det var, det var virkelig, virkelig vigtigt for det. Og så synes jeg også, det er vigtigt at nævne, at man kan jo også godt se på Brøndby spil, at de, de sender jo vanvittigt mange lange afleveringer det var jo goofy uh, i forhold til det duelspil, som Rotulava og, og Vavro de, de de stod imod med ikke? Så, så så de kommer nød, de spiller de her lange bolde fordi underlaget heller ikke er til det for deres spil uh, så kan man så sige om, om det måske havde ændret ret meget på en på en plan bane for jeg tror på en helt planbane, bane så vil det alt andet lige være til til gavn for os vi vil simpelthen se de her mange millioner vi har brugt på på spillere, de vil funkle i langt højere grad på en rigtig god underlag, på et rigtig godt underlag i i modsætning til det vi ser derinde. Så det er næsten synd at vi ikke vi ikke får det optimalt ud af vores millioner, om jeg så måske. Og nu snakker jeg om Victor Klasen, vores nye svensker, og du talte jo med ham nede i mixzone efter kampen. Skal vi lige prøve at høre hvad han sagde. Dit første derby, var det køl? Ja, det var kul. Vi tog tre poäng. Det var otrolig stämning på läktarna och og... ja, fick göra sist. Så det var kanon. ja, det var lite annorlunda för oss eh, jämfört med när jag spelade mot Mittjylland senast när det var full fart direkt. men ej, det, blev, det blev väldigt bra till slut. Vi scorede to i andra halvlek och bra fart på läktarna. Så ej, det blev en bra avslutning. Yes, en glad svenskar. har du, han er ju stadig forholdsvis ny, hvordan vurderer du det, han kan bidrage med til FC København, på baggrund af de kampe, vi har set ham nu? <laughs> Men altså, jeg synes, det er virkelig, virkelig en klasse spiller, vi har fået ind. Altså, han har et vanvittigt højt niveau, og er, altså, han er jo klog på alle mulige måder. Jeg synes, han er taktisk vanvittigt dygtig, han ved lige præcis, hvor han skal stille sig. Han, øh, han, han, han har altså virkelig en stor pakke. Han er jo også målfarlig, sørger søger ind i de rigtige rum, kommer frem til en rigtig mange chancer øh, fra sin position. Og man kan jo sige, det er jo, det, er, det er jo også det her med, at han måske lidt nemmere kan indgå i relationerne, fordi han... Ja, det kan måske være noget skandinavisk der hjælper ham lidt på vej på den måde, men når du også samtidig er så dygtig og taktisk klog i dit hoved, så har du bare lettere betingelser og bedre betingelser til at gå ind i en, i en ny trup, og det er måske også en af forklaringen på hvorfor vi så ser nogle af de andre talentfulde spillere ikke få chancen, fordi at han, han, han er simpelthen han er en af de første på holdkortet, det tror jeg næsten for, for Torps side. Jeg synes han har været fremragende jeg, meget meget, meget, meget tilfreds med den og håber selvfølgelig bliver permanent. Og så og så på baggrund af at du bliver øh, smidt ind for en kaotisk situation og kommer til FC København, og kommer ind, bliver så matchvinder i den første kamp. Men apropos det, vi taler om, med relationer, han har jo ikke relationer til de andre, han har ikke trænet med dem, han har ikke været i Portugal på træningslejr osv. Han går bare ind, og det er bare, jeg elsker, når der kommer nogle af de der spillere, han er bare så moden i sit spil, og du kan bare se med det samme, at han ved, jeg skal i hvert fald sørge for, at jeg har løbet baglæns og løbet de rigtige meter. Øh, og så skal jeg nok lægge på og, og, og det er jo utur forleden at han ikke scorer, og, og i dag også altså, han er, han, det, er, det er over gennemsnittet af, hvad vi øh, kan, kan hente Helt sikkert, og så kan man også sige det han er jo også, jeg tror han er 30, hvis jeg husker rigtigt og øh, altså, det har også lige hjulpet en, en trup der er blevet væsentligt forøget i løbet af det sidste års tid under, under Torp og det, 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 altså, det er jo bare en, en balance, der skal være omkring de ting og jeg tror lige nøjagtigt, det kan være sådan en, det, det sidste øh, søm i kisten til at, at, at tage et mesterskab hjem, for man, han har lige den her ekstra dybde af kvalitet hele vejen rundt. Victor klarsen var et indkøb, som jeg havde forventet i januar, og nu kommer det så på en ulykkelig situation og en ulykkelig omstændighed, men, men det, det er den her slags køb, der skal få os op på næste hylde. Det her, det er noget, der kan rykke FC København som klub, når vi får hentet de spillere, og det synes jeg sådan set, at det vi har også hentet nogen, der ikke helt er slået igennem, men nu det kan de gøre. Det, det, kan være, at de kommer på sigt. Men når du køber sådan en her, det er plug and play, og det ved man. Ja, og så vil jeg også, jeg bliver lige nødt at nævne også, det er simpelthen så dejligt, når vi så har alle de her mange tilskuere inden til de her kampe. Det, det giver altså godt i kassen, det, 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 gør det alt andet lige. Nu skal jeg ikke gøre mig klog på de regnestykker, der er lavet, men der er fremragende stykke arbejde af de folk, der, der ligesom øh, er, skal man sige, står, står bag, at vi, vi, får alle de her sindssyge høje tal. Altså, vi ser jo frem til... 33.758 tilskuere ja, ja, og vi kommer til en, en Superliga-kamp. Præcis, ja. og vi kommer til at have ny, øh, ny gennemsnitlig rekord for den her sæson. Det tør jeg næsten godt love nu i hvert fald. Og det, det værner bare om, at, at der, der, er gjort et fremragende stykke arbejde, i, øh, ja, både blandt jer, ja, men også øh, alle omkring klubben på, på kryds og tværs for netop at skabe den her hype, som folk de de kommer ind og opsøger. Og det hjælper altså bare på, på kistebunden, som gør at man alt andet lige har større uh, mulighed for at, at signe de her spillere, som som klassen, som selvfølgelig Opsøger. En ting er, at du skal have, han skal have noget, noget økonomi, men han opsøger selvfølgelig også de her stjernestående, de her fyldte stadion så den slags ting. Det synes han helt sikkert er utroligt fedt, og jeg er absolut overbevist om, at det kommer med i hans overvejelser, når han så til, til sommer skal overveje om, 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 ja, om han skal blive eller eller hvad der skal ske omkring ham. Så det, det er en kæmpe kado til. Til, til, hele, til hele ja, alle omkring FC København i forhold til at skabe de her sindssygt flotte tilskudtal. Men du er han 30 år. er det lige lidt for tidligt til, at han kommer hjem? Nu siger jeg, at jeg kommer hjem i godsøjne til dem, der lytter med på podcasten, men, men, men kommer tilbage til skandinavisk fodbold? Eller hvor, sandsynligt tror du, det er, at FC København har mulighed for at signe ham på, på en permanent kontrakt? Jeg tror, det er sandsynligt, men... men sådan en lille hypotese, kunne man ikke også forestille sig, at han gerne vil se, vinder vi mesterskabet, Gør vi det, så ved man med stor sandsynlighed, når Rusland bliver udelukket, øh, så ved man bare, at, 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 at der venter en af de to fineste turneringer. Og der kan man bare sige, så begynder du også at have et andet perspektiv her. Øh, der er mange tilskuere, du kan få en, en god løn, øh, du kan vinde nogle titler. Du, du, kan, du kan få den der hele pakke, der gør, at så har vi en, en, en forskerordning herhjemme, der også kan have lidt. Så, så pakken begynder bare at blive, med de ting, jeg nævner, mere og mere attraktiv. Og der kan man jo gå hen og sige, hvor er det, du ellers har tilbud fra? Hvad er det, du ellers kan få øh, i en alder af 30 år i et marked, der vælter sig i unge spillere? Så, så gør man tingene lidt op, og der kan man bare sige, jo flere øh, mønter, og det er ikke kun pengemønter, vi kan lægge i den der kasse. Jo større chancer er der for det. Og så var der over på den anden fløj en fyr, som jo ikke har den erfaring, som Klaasen kommer med, men som har så meget andet. Rooney fik lige en, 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 en pause for startopstillingen mod Silkeborg. Man var tilbage igen i, i dag. Hvordan synes du, han klarede det, Chris? Jamen altså, som jeg sagde tidligere, så, er der ikke rigtig nogen, der for alvor falder igennem. Men altså, igen må man bare sige, at han kæmper lige med de sidste procenter i øjeblikket. Der er ingen tvivl om også, at modstanderholden prøver jo også nu at, at hvad hedder det, at omstille sig lidt på, hvem de spiller over for. Og de begynder jo at lære ham at bedre og bedre kende, og det vanskeliggør jo den proces, han er inde igennem. Ikke? De har også en rigtig god vensterbak, hvis du spørger mig, Blas Rivieros der, som er, han, er, han er en dygtig vensterbak, vil jeg helt sige. Og det er, det er en vanskelig modstander er over for, øh, men altså, så der er lige nogle enkelte procenter, der mangler nogle beslutninger, der bliver truffet en lille bit smule skævt, øh, men altså samlet set, så, så er det fint, han tager også nogle defensive løb og, og, og hjælper fint til, men altså, han, han mangler jo lige de sidste procenter i forhold til, til det absolute top, vi har set fra ham indtil nu, men han udvikler sig hele tiden, og det er jo processen, han, han, han lærer hele, hele vejen igennem, så jeg, jeg vil ikke bebrejde ham med noget som helst, men, men altså, han fik den tid, han skulle have, og, og så var det jo også et passende indhop med med Mukairo, fordi at, at man kan sige, at du får foran 1-0 på det her tidspunkt, og så, så havde Jess jo selvfølgelig tænkt, okay, vi skal ind og bruge Mukairos fart øh, på den her højre kant. Så det, det hele gav mening øh, hele vejen rundt. Øh, så absolut øh, godkendt man så heller ikke mere end det. Ej, jeg synes netop, det var meget op og ned. Der er et par definitive aktioner, hvor han øh, enten øh, bliver fanget lidt, og der er også en enkelt, lige inden han bliver skiftet ud, hvor, han, øh, hvor han kunne have solgt os lidt der. Men, men samtidig må man også bare sige, nu har vi snakket meget om det der med relationerne, at øh, nogle af de gange, hvor han trækker lidt ind i banen, og så øh, ligger de der maskerede afleveringer til, til Ankersen, der kommer i de der gode, hisse løb derude. Det, det er altså også bare en fodboldforståelse, der. Altså, knækken er 16 år. Så, så det her var den bedste Rooney Kamp et stykke tid uden at være prangende. Ja, men du, du siger det rigtig Larsen, omkring netop det her med at trække lidt ind i banen. Vi ser, jeg tror, der går 5-10 minutter, så har Ankersen lavet, tror jeg, tre indlæg eller noget den stil. Ikke? Altså, han kommer frem til, til en masse muligheder på den vej rundt, og det er lige så meget en kredit til Rooney i forhold til at tage de rigtige løber. Så det er jo relationerne, der bliver arbejdet på, og de har nu også efterhånden haft et, et, et par kampe under bælte, de to. Så, så det, det hjælper hele vejen rundt, det gør det. Og det er jo dejligt at stå optag her, efter at FC København har vundet. Det er noget lettere end den, vi lavede efter Silkeborg her i, i, i torsdags, Kasper. Det var, det var en lang omgang at komme igennem. Men jeg skal lige høre jer, ja, fordi vi har vundet 2-0. Vi cruiser stadig vi er sikkert på vej mod det mesterskab, som vi drømmer om at få igen. Men var det her, Kasper, på baggrund af et uh, tamt Brøndby, eller var det fordi FC København spillede godt? Og oh, de der ting bliver jo altid øh, både og, enten eller og så videre. jeg vil nok starte med at sige, at jeg synes, det var et utroligt tamt Brøndbyhold, der kom til parken i dag. Det var ikke fordi, at man, som, som, jeg sagde før, så kan der jo altid ske ting og sager i en fodboldkamp, men, der var ikke noget eller nogen på det Brøndby-hold andet end deres fantastiske keeper, der skræmte mig. Æh, og ret beset, kan man sige, var der vel ingen i Brøndby startopstilling, der kunne komme ind i vores, og det siger jo en del. Når det så er sagt, så synes jeg, at øh, det har jeg også sagt i vores optag blandt andet, at Niels Frederiksen er deres stjerne. Og jeg synes jo ikke, at han lykkedes med noget i dag. De har lige lidt momentum, er øh, det efter vores 1-0-scoring, at de har lidt, og så kommer de til, til nogle... De har en kæmpe chance, og så har de vel ikke ret meget andet end, end lidt hister her. sådan. Øh, jeg, jeg, jeg må indrømme, at jeg var dejligt skuffet over øh, det Brøndby-hold, der kom ind til parken i dag. Altså, jeg synes jo, altså man kan også sige det, at det, øh, altså, det er et meget tamt hold, men jeg synes også, at vi skal give os selv kredit for, for, for det, der bliver leveret hele vejen rundt. Man kan sige, at øh, jeg synes, at de mangler Radosovic i dag for alvor inde på for den plads. Han, han får jo allerede en, en dobbelt karantæne til sig her i gang, øh, og det, han, han er manglet i sådan her type kamp, hvor der også bliver rigtig meget krig. Øh, og så synes jeg, at det er sådan lidt ved siden, at det er det, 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 altså putros... Sandy Putros dommeren i dag. Altså, jeg synes, han, han er lidt god ved os et par gange. Der er sådan altså nogle episoder, hvor jeg egentlig godt vil sige, at vi skulle have haft et par kort. Og det kunne, du ved, være det der, der lige chipper ting lidt over, fordi du pludselig kommer til at være lidt mere passiv i nogle, nogle indgreb. Vi har også i øvrigt flere spillere nu, der ligger på randen til karantæne. og det, er, altså, jeg ja, siger ikke, at det bliver et problem, problem men altså, vi har faktisk ja, både Bøjlesen, øh, Dix, Vavro og Krutolava, øh, Pep Bjel, så vidt jeg husker også, i karantænefare. Så altså, det balancerer lidt, men vi er lidt heldige med ikke at få... Øh, øh, altså, der kommer en advarsel til... Øh, hvad er der får den? Nej. Det er Rasmus Fald, Fald der Fald får, den. her. Ja. Han får, uh, han får uh, den, ja. For ja, er, en stop, ja helt yeah. korrekt stopper en omstilling, ja. så der er ikke noget der. Ja. Men, men, øh, men de andre går fri, øh, og det kan man sige... Havde vi fået en advarsel lidt tidligere i kampen, hvilket havde været fuldt fortjent, øh, måske en der to, øh, så kunne det have ændret noget billede i forhold til at lægge lidt mere pres på de spillere i nogle enkelte situationer. Men altså samlet set, så så, så er det et tamt Brøndby-hold, men det er samtidig også et rigtig stærkt FC København-hold, der, der, der funkler fint i dag. Men øh, nu er Brøndby jo inde i en historisk dårlig stime, og det går ikke særlig godt for dem. Men vi har jo tidligere mødt Brøndby. Ja, fem kampe i streg øh, uden mål, ikke? Øh, men vi har jo tidligere mødt Brøndby, hvor de ikke har spillet godt, men så er de kommet til parken, og de, de, kommer altid med noget i parken. Men det gjorde de jo ikke rigtigt i dag. Er det fordi, de ikke havde evnerne, eller var det fordi, det også var et, et stadion helt uden Brøndby-fans, og det var jo sådan lidt anderledes, end, det plejer? Jamen, vi plejer jo altid at sige, at de her kampe har det med at leve deres eget liv, og det er jo en rigtig brugt kliché omkring det her derby, men, men, altså i dag synes jeg ikke rigtigt, at det, det levede sit eget liv, udover at man selv var en lille smule nervøs, i og med at man groft sagt kun førte 1-0 øh, langt Hen ad vejen. og det, men jeg synes, jeg synes simpelthen ikke, at de har kvaliteten til det. Der er ikke noget bredt i forhold til det. De har også mistet Frandrup og, og, og Ure i, i, i et seneste transfervindue, så man ser jo bare, hvad skal man sige, lidt mere retvisende billede af, hvordan tingene bliver udmålt i øjeblikket. Altså den kvalitetsforskel der er i de to trupper. Så for mig at se, at det er det bare ikke bedre. Og altså, jeg vil ikke blive overrasket, hvis de ender som, som nummer fem på nogen måde, på ingen måde må overrasket i hvert fald. Altså, øh, uden at vi skal stå og være alt for hovne eller noget, så øh, vil jeg faktisk mene, at det Brøndby-hold, vi så i dag, øh, faktisk er, er, er umiddelbart det, det dårligste hold i, i slutspillet, og det er uden at skulle spille alt for, oh, lidt smart, men ikke alt for smart, <laughs> øh, øh, så synes jeg det, og det, det, det synes jeg vidderligt mm -hmm. er vildt, og det var også derfor at med de der ni kampe i streg, de vandt på et tidspunkt at man, man tænkte hvad pokker sker der her for du kan ikke blive ved med altså øh, der var en klog mand der på et tidspunkt siger du kan snyde en gang og to gange du kan ikke blive ved med at sælge alle dine profiler og så snyde alle øh, algoritmer og så videre for, for tingene det er bare øh, det det er det niveau de har og hvis vi lige skal kaste den sidste brøndby mudder ind her, så vil jeg sige, det er det hurtigst formøblet mesterskab, jeg har set siden her følge i i 2000. Øh, det er virkelig overraskende, det der. Ganske dejligt, men også overraskende. Jamen lad mig så må jeg bare lige uh, supplere med at sige, jeg er så egentlig ikke så overrasket over, at det er gået sådan efterfølgende. Jeg synes også, det er svært for, for Brøndby at, og, og, hvad skal man sige, bibeholde den trup, man bliver nødt til at... Uh, og, og, se lidt langsigtet på det. Jeg tror også, de har trods alt en lidt bedre plan, der, der rækker lidt længere for dem på, på, den længere, på længere sigt. Så de skal nok komme igen, så at sige, men om de, de nu stadigvæk kommer til at få baghjul af, af os. Men, men altså, i forhold til at og, og, skal man sige, det deres mesterskab, det, det føler jeg er helt naturligt, at det kommer til at ske. De kan ikke undgå at skal sælge de spillere og, og kaste lidt ind på, på det. Og de har svært ved at tilbyde de samme lønninger, som, som, hvad hedder det, som vi har, og som, øh, og som spillerne et eller andet sted kræver. Så jeg er ikke så overrasket over, at det er gået, som det er gået. Og de gør jo også lidt, hvad de siger, fordi CV har jo ud at sige, at vi er en klub, som skal leve her og sælge. Og på den måde er det efter planen, de skal have en ordentlig økonomi for at bygge op igen. Og Niels Frederiksen har jo også været ud at sige, at de har spillet over evne for stedet på den måde, at de har fået flere point, end måske har været berettiget. Så. hey, vi har lige slået dem 2-0 videre i teksten. Vi gider ikke snakke mere om Brøndby. Godt. Jamen så lad os prøve at snakke om en anden lidt kontroversiel ting, og det er, øh, der var 33.758 tilskuere øh, i parken i dag, og det var et Derby, som var det usædvanligt, fordi vi så et usædvanligt antal Brøndbyhold, men også fordi der ikke var nogen Brøndby-tilhængere. og Kasper, du, du har, vi har jo været ude og aktionere lidt, fordi vi synes jo at at Darby fortjener jo at der er tilskuere for, for for begge sider. så har der jo været en kæmpe palaver omkring hvordan man så skulle aktionere mod det. Og sektion 12 havde jo valgt at at nærmest i de første 30 minutter som en protest. hvordan oplevede du stemningen i parken i dag? Altså, øh, først og fremmest, så synes jeg lige, vi skal starte med at sige, øh, hvor var det dejligt at høre nedersejs øh, vokal øh, og opbakning i de første 30 minutter, fordi der var der nogen derovre, der havde besluttet sig for at, at tage handsken op. Øh, jamen altså, det er jo en sindssygt svær ting at svare på, fordi dybest set, så, øh, så, så kan jeg jo godt forstå budskabet bag det, sektion 12 gør. Men når det så er sagt, så vil jeg sige det sådan, at jeg er fodboldmand. Jeg elsker fodbold, og fodbold er det vigtigste i mit liv. Efter familien. Hvad hedder det? Så, så hvad hedder det? Jeg har nok lidt svært ved også, at vi står her. Vi har ikke vundet et mesterskab i tre år. Og det kan godt være, at det er en kortsigtet løsning. Men Gud, hvor er jeg du brænder for at hæve den pokal. og dermed yde mit til at vi øh, igen er Danmarks førende klub og førende hold, så, så jeg havde nok valgt at gøre det på en anden måde, øhm, men hey, jeg er også øh, et gammel fjols der der bare elsker fodbold, så det er måske lidt svært at sige Der var noget i hvert fald øh, gang i, i ned og se den første halve time, der fik de jo ligesom øh, luft til, at, at, vi kunne høre alle dem, der sad der. Og der var der sange, jeg ikke havde hørt siden 90'erne nærmest. Præcis. altså. Så der, var nærmest lidt nostalgi i det. Hvor står du hen og ser æ, kampen, Chris? Jamen, jeg ser den derhjemme. Jeg, bliver, jeg tør ikke komme herinde til de her kampe, fordi jeg simpelthen... Øh, altså, hver gang vi er herinde, så, så tager vi, han har sagt. <laughs> ikke? Så jeg, jeg bliver partout væk, så jeg sad og så den derhjemme i dag. Okay. Men, øh, det, øh, ja, men jeg kunne sagtens høre øh, alt, ja. hvad du, var du ja fremhæver her ja, ja. fra, fra nede at se, og jeg synes jo bare, at det, det er da enormt ærgerligt, at, at det skal være sådan, men jeg kan jo også godt ligesom, jeg ligger mig i slipstrøm af Larsen, og, altså jeg kan på mange måder sagt forstå det, at der er noget, og jeg er jo nok også bare en år gammel, ikke, og, og ser lidt anderledes på nogle ting, så jeg synes samlet set, så øh, øh, ja, det, det er jo fint nok, at det, at det er blevet gjort, og så forhåbentlig kan vi få fred på, på, på den, og så se frem mod øh, ja, forhåbentlig nogle, nogle fede kampe her til slut, med masser af stemning på, som det skal være. Så det må vi håbe. Og øh, det kan godt være, at vi ikke alle sammen er enige i, at øh, en halv times øh, stemningsboykot var den rigtige, øh, men jeg skal da lige love for, at der kommer smæk på. Øh, nu var du ikke herinde, Chris, men øh, der, var, der var smæk på pakken, da de først gik Ej, i gang. Ja, nu det yeah. taler vi nogle gange om, at ørerne bløder. Det gjorde de altså der, og det var på den gode måde. Det var et massivt tryk, der kom efter 30 minutter fra sektion 12. Og måske et af de mest massive tryk, man har hørt uh, ever. Uh, det, var, det var, som, at man blev blæst bagover herinde. Uh, jeg fældede en tår. Det var voldsomt, og der kan man lige pludselig se, hvordan der dobbeltdækker den kan. Ikke? Øh. vi havde jo vores fotograf Victor øh, med øh, foran sektionen, øh, da det ligesom gik i gang. Og øh, han sagde jo også bare, at det er vanvittigt, det her, det, at han kom ud igen. Han har optaget 22 Minutters vanvittigt øh, <laughs> helt nede fra tæt på øh, fra, fra sektionen. Så hvis der er nogen, der vil enten se sig selv, hvis de var der, eller se, hvordan det så ud helt tæt på, så gå ind på vores YouTube-kanal søg efter Kvartibold, der, der ligger en en video med 22 Minutters vanvid fra stemning fra, fra, øh, fra sektion 12. Tilbage til fodbolden. En anden ting, som har været meget kontroversiel her i ugen, der har været, det er Nikolaj Bjellesen har ikke været med i på kampe nu. Han var heller ikke med i dag. Han var jo naturligvis rigtig kritisk efter kampen i Silkeborg. Eller var det? Eller var det? Ja, det var i Silkeborg man viser ud at sige, at det er ikke holdbart. Og det er det vel heller ikke. Det er en af Danmarks bedste forsvarsspillere, som sidder på bænken. Hvad siger du til det? Jamen altså, jeg synes jo, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, fordi det er jo vores, jamen måske sige, vores viseanfører trods alt efter, efter Seca, ikke? men han er jo i hvert fald så stor en del af ledergruppen, så det er selvfølgelig altid ærgerligt. Men altså, da det var, at vi henter Vavro i januar måned, så var jeg jo ikke på nogen måde overrasket over, at hvis det var ham, der skulle spille måske ved siden af Rotolava, til trods for, at øh, der er mere naturligt i at have en, en med hans venstre fod i forhold til den første fase spilopbygning der er. Så det er sådan en, en meget, meget svær afvejning, jeg er sikker på, det også er en kæmpe hovedpine for Torp, men altså lineagtigt i kampen i dag, så synes jeg ikke man kan bebrejde Torp noget som helst i forhold til den disposition og med hensyn til de her dueller der bliver skabt øh, fra Brøndby side med at spille langbolde. Altså det, det er gået for for de to og jeg vil sige at, øh, at han valgte fuldstændig rigtigt. Jeg siger ikke at at Bøjlesen ikke kunne have klaret det, øh, hvis det var at han ikke havde spillet der, men jeg synes lineagtigt her i dag øh, giver det god mening. Sidste gang mod øh, mod Silkeborg, der der sad jeg og tænkte på at vide, om det egentlig havde noget at gøre med den karantænefar, han rendte rundt med. At man så lige frem havde brug for ham i, et, i Derby, og så dermed ville skåne ham på den måde. Men, men altså, det, det kunne næsten ikke have været tilfældet. Øhm, så, så, fordi man jo netop vidste, at banen den ville være så lige, og man så alligevel ville spille med Rotulava og Vafro i dag. Så jeg, jeg synes, det, det er uheldigt, men jeg kan i hvert fald godt forstå det. Og øh, det bliver da i hvert fald spændende at se, hvordan øh, pustespillet bliver lagt øh, i de kommende kampe. Men er der ikke, hvis nu ser bort fra spillet på banen, og for de taktiske muligheder og de forskellige spillere, der er der. Er der ikke også en fare i, at nu der er der altså begyndt at blive skabt lidt lidt ballade i truppen? Der er en stemning, der er forskellige folk, der siger, der er mistillid. Vi står her og skal samle os som klub, og vi skal koncentrere os om at vinde det mesterskab, vi ikke har vundet i et, i et par år efterhånden her. Er det ikke en farlig øvelse, vi er ude i at, at tage og, og sætte ham på bænken? Jo, altså det, det, kan du sige, men på den anden side, så er Bøjelsen jo også så professionel, så jeg er sikker på, at han nok øh, han skal bare tage en god snak med Torup, og de skal, de skal få snakket om de her ting, og i fællesskab skal de jo så øh, sørge for, at vi, vi får de tre point næste gang, og det her mesterskab hjem. Så jeg tænker, at de skal bare have snakket fint ud om det her, og få afklaret nogle ting, og, øh, og der bliver behov for alle, alle mand, og som jeg sagde, så, så er vi heldige med at ikke at komme i karantæne i dag, med, med enten Rotola eller Vafro for den sags skyld, øh, så der skal helt sikkert nok komme noget til, til Bøjelsen igen. Det er også bare utrolig svært for og, og lige frem sætte nogle nogle folk af, fordi altså folk præsterer jo vanvittigt højt øh, i det forsvar og inklusiv med med også. også. Det er jo virkelig virkelig svært at, at at ryste den pose, men øh, jeg tænker at øh, jeg tænker at der der helt sikkert også kan komme noget til bøjelsen. Det kunne meget meget vel allerede være næste gang igen. Men vi så jo Torup sidste år også sætte en anden kulturbærer på bænken. Det var Sanka, øh, hvor der også var lidt kontroverser. Øh. Er det her uh, Torups måde at sende et signal til, til Bøjlesen, eller ser Torup bare, at uh, lige dag og sidste gang og forrige gang, var det de to bedste midterforsvarer, vi stillede med, og det var uh, Bøjlesen ikke en af dem? Altså, først og fremmest, så tror jeg ikke, der er noget som helst signal. Fordi jeg, jeg, jeg synes jo, at jeg kan jo godt forstå de ting, Chris siger, men øh, jeg, jeg synes, der ligger lidt mere bag det. Øh, for det første, så vil jeg sige det sådan, at øh, jeg synes jo heller ikke, at Bøjlesen har spillet sig af på noget tidspunkt. Øh, han var syg til en enkelt kamp, og så øh, derefter... Så, øh, så, så er der nogle andre, der spiller, og det, det kan man sige sådan lidt, hvad man vil om, fordi jeg tror, ligegyldigt hvem af de tre, vi sætter på banen, så er vi alle sammen enige om, at det er rigtig, rigtig høj kvalitet. Når det så er sagt, og jeg har også sagt det før, og det bliver jo en gentagelse her selvfølgelig, men så synes jeg, der er lidt med, at du, øh, du har din anfører ude med en korsbåndsskade, som ikke kommer til at spille en rolle, en betydende rolle i den her sæson, og din viseanfører som, som som ikke fordi man skal leve på gamle meritter har, har spillet med med Lyskebrok hele hele efteråret og, og været med til at skabe den der bastion vi efterhånden har han ligger så lidt forkølet ej, det ved jeg ikke noget om det her lidt forkølet til en kamp og så han sat af, jeg synes rent ledelsesmæssigt, der, der er der et eller andet inde i mig, der ikke er helt glad, og så synes jeg også i dag, at havde vi mødt et lidt stærkere hold, så kunne vi godt være kommet i nogle problemer, for jeg synes faktisk både Kuchulava og Vavro, øh, har lidt problemer i afspillet, især i første halvleg, øh, i, i nogle sekvenser, og, og der tænker jeg i hvert fald, at også det der med, at vi, vi taler om, at yes taler meget om, det der med visionerne i spillet, øh, jeg synes, at øh, det kan i nogle tilfælde blive lidt for nemt at lukke Falk ned. Og vi kunne se i dag, at vores midterforsvar Brøndby lod dem bare have bolden, fordi der er de altså ikke gode. Det kan godt være, at de fysisk er nogle prakte eller det er nogle fysiske pragteksemplar. Jeg synes, at, at der mangler lidt på bolden, og derfor kan jeg egentlig godt lide, at man har den der stærke fysiske spiller sammen med, med den, der kan føre spillet lidt frem, øh, så vi har lidt bedre muligheder. Også det der med at have en Venstrebenet midterforsvar. Ja, altså det er, jo, det er jo primært omkring det med det, den venstre fod der, som jeg egentlig godt kan lide i forhold til den første fase. Vi kunne også godt se, at Kevin Dix har nogle problemer i forhold til at, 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 skal man sige, at skabe noget spil fremad over på den venstre kant. Og det er jo delt startende med, at, at den bold, han får fra, fra midterforsvaren, ikke er i, den, i, altså i det samme bane, som man kan sige, hvis man, hvis man fik det et mere naturligt løb. Og så dernæst selvfølgelig også Diks egne øh, udfordring med, at han skal slå noget ind med venstre, som jo ikke er hans naturlige ben. Så, øh, så, så, det er selvfølgelig den del af det, der også øh, er der, hvor jeg vil foretrække bøjlesten, kan man sige. Men der er ikke for mig at se nogen, der har spillet, spillet sig af. Og det er virkelig en svær, svær sag for, for Torp. Øhm, og jeg ved jo ikke, altså, det er jo svært at vide, hvad, hvad, der foregår op i hovedet på ham i forhold til at, at kigge frem mod den nye sæson. Hvad, hvad skal der ske med Varefro? Altså den der frikøbsklaus skul og så videre. Den er jo altså altså for mig at se er den bare vanvittigt høj og, og jeg, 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 jeg håber at, at man har råd til at indløse den selvfølgelig hele vejen rundt, jeg ved ikke hvordan man får det økonomiske plusløspil til at gå op det er i hvert fald være sindssygt vildt hvis det viser sig at vi indløser en, en frikøbsklausul til så høj en, en pris men nu har vi selvfølgelig også oplevet i fodboldhistorien og, og på en midterforsvar nu har vi så også oplevet at, at de her klausuler man, man ellers har bygget ind at de selvfølgelig stadigvæk bliver forhandlet når det nu er at, at, hvad hedder det, at sæsonen så er slut, så vi ved det ikke, men det kunne godt være noget af det, som Torb også prøver at kigge på. Hvad, hvordan, hvordan kan min tegning være fremadrettet? Skal man lave en kontrakt øh, med, med, med Vavro, som så gælder i, i lang tid? Nu snakker han jo om og måske at slutte sin karriere her, ikke? så der er måske nogle, nogle spørgsmål, som, som Torb vil have, have, have afklaret noget svar på i forhold til, og, skal det være Rotulave og, og, hvad hedder det, og, og Vavro sammen? Øh, øh, Bøjlesen har jo kontraktudløb i 23, så vidt jeg husker. Så på den måde, øh, så, så er der måske nogle ting, han skal have svar på her, så, men jeg tror helt sikkert, sikkert ikke, at der er noget tale om noget, der, der, skulle sættes på plads, og der er heller ikke noget med, at, at Bøjlesen eller nogle af de andre har spillet sig af. Det er, det er, simpelthen bare et ufatteligt svært valg for, for, for Torp. Men i dag, så synes jeg, at han, han, vælger rigtigt i forhold til, at, at, de kan tage de fysiske dueller. Og så er der også den her lille detalje med, at det er, der er lidt mere fart i de to meter forsvar i dag, end der er med Bøjlesen. Så du kan stå en anelse højere med din bagkæde. Og det er sådan en, en lille taktisk detalje, som jeg tror også har spillet ind i dag i hvert fald. Og så er der jo en anden ting der også kommer til at trække lidt spor ind i fremtiden øh, måske øh, men VK34 øh, var jo ikke med på grund af en skade og det er jo frygtet at han øh, godt kan være ude i i længere tid. Hvad, hvad ved vi om det Kasper? Ikke meget mere end det du siger end at at forlyden går på at at det godt kunne være resten af sæsonen og hvis man lige kiggede på hans Instagram i dag så så kunne hans hilsen til Hans Darby hilsen også godt tolkes lidt øh, som om at, at der kunne gå et stykke tid. Øhm, og det synes jeg igen også er ærgerligt, fordi jeg synes, det er fedt, at vi har dimensionen både med at kunne lægge... Jeg, synes, jeg har i generelt ikke noget mod en højre benet på venstre bak. Øh, det tror jeg egentlig heller ikke, Kasper Julemand har. Det er sådan, han så sagde. Øh, men jeg kan godt lide, at vi har muligheden for at variere den, fordi for eksempel mod Silkeborg, øh, der var jo en, en, en motorvej til en Victor Christiansen, øh, som så kommer ind og måske ikke har været helt klar. Det ved jeg ikke. Han lignede i hvert fald ikke en, der var helt klar, at han kom ind. Øh, så det er... Øh, det, det, det er selvfølgelig ærgerligt, at det er en dimension, men samtidig må man også bare sige, at vi kan ikke tillade os øh, i, i FC København at klage, når vi har Peter Ankersen, Kevin Dix og Elias Jæler til den position. Ikke? Jeg skulle lige til at sige Jeler til sidst. Ja. Jeg håber endelig, at han holder sig klar, fordi at øh, jeg tror, at der kommer en karantæne før eller siden til, til Kevin Dix, og, og om ikke andet så, så giver det jo så øh, den ene stød den anden sprød. ikke? Så der, der bliver nogle muligheder for for Jeler der at, at spille sig lidt tættere på det hele. Vi får også nogle nogle afklaringer omkring det, fordi at øh, ja, igen, hvis mesterskabet forhåbentlig afklaret i, i, i god tid, jamen, så giver det jo endnu bedre muligheder for at bringe en af en, de en spil, som vi jo også så øh, i efteråret mod øh, Slovan blandt andet, og, og så videre øh, hvad det nede på, i Gibraltar mod øh, Lincoln Red Ems. Øh, så man har jo mulighed for at, at bringe ham i spil, øh, og det, øh, det kommer han vel, så han skal bare holde sig klar i, i kulissen, så, så er der spil nu derinde længe. Og hvad med en, en Bøjlesen? Det er jo hans gamle plads. Er løbet kørt for, for ham derude, tror du? Ja, men altså, jeg, altså, jeg tror, vi har belyst det nogle gange efterhånden, at det, det handler lidt igen om noget fart øh, omkring det, men, men altså, det er jo ikke fordi, at man kan sige, man kan jo ikke udelukke, at han får øh, noget, spilletid derude igen i lyset af de her karantæneproblemer, der måske kan opstå, så ved man ikke, om der kan være et puslespil omkring det, øh, men altså, jeg, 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 tror da, at, at hvis, hvis Torp, han, han kan vælge frit fra hylderne, og, og, vi har et, par kampe igen, så tror jeg, at han tager Jælert derude og vil, vil prøve at se ham lidt mere på en, på en bakplads i forhold til at se med de lidt lang, langsigtede briller. Så i udgangspunktet må svaret være, at øh, ja, det er nok sidste gang, vi har set ham på venstre bak. Jeg tror, at det runder nogenlunde, øh, og måske skal vi lige have Rasmus Falk ind i analysen her. Han bliver... Der er ikke nogen, ej, Rasmus Jeg ved ikke, hvorfor jeg rundt den her af. Han blev man of the match blandt alle fansene, der, der, der stemte, øh, og han er jo altså, fremragende. Man, man sidder jo nærmest og, og, og kniber en tårn på på baggrund af, af de ting, han jeg præsterer. Ja, altså på det her, der er ikke flere analyser, der kan laves. Undskyld, altså manden er fuldstændig enestående fodboldspiller, og ja, kommer det. Jeg elsker dig, Rasmus. Nej, han er virkelig, virkelig. altså det, det, Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har ikke flere superlativer. Det, det er bare, altså, når man ser den der lille mand løbe på den position og bare, altså, ja, vi sagde det jo, da vi interviewede ham også, berige os uge efter uge med, med teknisk spil på en hylde, som, som, man sjældent ser. Ja, ja det, det er bare fedt. Ja, så for mig ser han en... Altså han er Superligaens fodboldhjerne. Han ja. tænker simpelthen øh, fodbold på en anden planet, en anden solsystem øh, ja. end, end os andre. Ja. Øh, nu er jeg jo ikke engang fodboldspiller, men i hvert fald nogle af de andre fodboldspillere i, i ligaen. Og så synes jeg også i dag, at jeg vil fremhæve ham, øh, som, som, som den leder, han jo ja. viser sig i dag. Der er flere eksempler på, hvordan han er med til sådan at rive de andre spillere med undervejs i kampen, fordi den lige balancerer på et svært øjeblik, hvor man måske lige giver et hjørnespark væk eller noget andet. Så ser man lige fald, der går ind og... og lige rusker lidt i folk og siger, nu skal vi lige stramme os an igen. Og det er de der små detaljer, som man kan sige måske tidligere, at man, har, man godt kunne have savnet lidt noget, fordi han godt kunne have været lidt stille af, af, af personlighed, men jeg synes, at vi ser mere og mere af den der karakter, han træder ind, hvor han også tager det her store lederskab. Og så altså, han er bare en nydelse, og selv på en en pløjemarke som, som i dag, så er det jo utroligt, at vi stadig kan se så skøn fodbold fra ham. Ja, og den konstellation i dag, der hedder Falk og, og Pep med, med deres fantastiske fod, og så det der fysiske pragteksemplar, Lukas Leaer, som, øh, ja, som bare vokser på mig øh, uge for uge. Jeg synes, han har sin bedste tid i København lige nu, Lukas. Og jeg synes, han er sindssygt vigtig for vores hold i nogle andre facetter end Falk og Pep Biel selvfølgelig. Ja, og øh, Rasmus Falk, ja, det er jo ikke så lang tid siden, vi lavede et langt interview med ham om, om, om hele hans barndom og hans måde at, at tænke fodbold på. Og det er godt være, at han er... Jo, ikke den mest fremadbrusende øh, menneske, men han er bestemt en, en mand med sin egen mening, og han går sin egen vej. Og så er vi jo bare glade for, at han, han er i FC københavn ja, Fordi ja. sen er jo nogle gange. At han for god til Superligaen? Og det spørgsmål kan man ikke stille, især ikke når man interviewer mere, fordi han har sin egen valg, ja. og han har nogle andre parametre at vælge efter end andre mennesker. Men, men han må vel være en af de bedste spillere, der er i Superligaen lige nu? Jamen han er en af de bedste spillere, der nogensinde har været i Superligaen. Altså, okay. Når vi nu, om nogle år, forhåbentlig mange, kommer til at skal gøre en status over vores nummer 33, så vil det være... Altså, jeg, jeg tør slet ikke tænke på, hvilken roman, der skal skrives omkring ham, fordi det er, det er vanvittigt en flot karriere, han har haft i FC København, og, og han, Ja, altså han kommer jo til at tage nogle rekorder. Altså det, det, må man, det må man sige, der er stor sandsynlighed for, at han ovenikøb vil komme til at tage noget, som kan vare ved i rigtig, rigtig mange år. Fordi det netop er, som du siger, Kasper, der er jo meget naturligt, at, at spillere, der har så højt et niveau, at de på et eller andet tidspunkt i deres karriere alligevel søger til udlandet. Og dermed er det jo svært at opnå de der ja, 700 kampe og den slags ting i, i en klub. Det er jo derfor, vi sjældent at se en, en, en Lars med 812 kampe. Ikke? Altså det er jo der, at, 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 det er meget, meget vanskeligt, at se det i moderne fodbold. Jo. Men, men Rasmus Falk kommer nok ikke op på 812 <laughs> kampe men han kommer, han kommer deroppe af, og han er allerede deroppe af, og det er, det er simpelthen bare skønt, vi har ham, vi skal nyde ham virkelig, og værdsætte ham på alle mulige måder. København må være rigelig udlandet for en, for en fynbog, <laughs> som jeg ser det i hvert fald. <laughs> Ja, han kommer fra, fra Middelfart, ja. hvor han jo spillede blandt andet sammen med Christian Eriksen øh, i, en, i en fodboldklub der, som jo, øh, som de, hvor de drev det virkelig vidt. Præcis. En rigtig spændende historie. En fremragende så, ambassadør for fodbold. Det må ja, man sige. Så hvad hedder det, og vi havde en, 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 et virkelig dejligt interview med ham, så hvis man er interesseret, så søg efter kvartibold, det ligger på YouTube. Nå, vi runder analysen af brøndby af her. Vi vandt 2-0, og det var dejligt. Vi skal jo så lidt senere i programmet her lige diskutere, hvor vi står i mesterskabsstriden. Men inden da, så har vi lige en konkurrence, som vi skal have gjort, Kasper. Og sammen med vores partner 3, lavede vi jo ud på vores sociale kanaler, at man skulle fortælle en derbyhistorie, historie og så ville vi ligesom trække løjet blandt dem, der beskrev om en god oplevelse, de har haft, eller en fed kamp, som de havde set. Og der kom mange forskellige bud, og vi har trukket en venner, men nu går jeg lige igennem nogle af dem, de har altså ikke vundet dem, der kommer her, men de kommer med, fordi der er nogle meget meget skæg historier blandt. Men Kasper Byrfeldt Lund skriver på vores Facebook-side, det er meget svært ikke at gå med mesterskabsstarbidet i 2001 med 40.000 plus tilskuer. Første mesterskab siden 92. Christian Poulsen på hovedet efter hjørne. Summers vanvittige saksespark, som fuldstændig væltede pakken. Og som alle, der var på stadion, kan huske fra hvilken de så det mål. Øhm Ja, det er vel... Øh, han skriver her til sidst. Øh, jeg var 21 dengang og kom hjem langt ud på de små timer, kun iført boxershorts, en sko og guld på røg. <laughs> og det gode ved at have mod, øh, et modent panel med i dag, det er, det er vel også en kamp, øh, som I kan huske som et af de store darbier. Jeg skulle lige til at sige, jeg tror næsten, det var mig. <laughs> altså, <laughs> fordi, ja, det, det lyder fuldstændig som en historie, det der. Så jeg, jeg, sad, jeg sad på D-tribunen der. Man husker det jo som, som tydeligt. Så netop i D-tribunen, hvor man så kunne se den perfekte vinkel for det her. Ja, altså, så det var dejligt at se uh, Måns Krog, han ikke rigtig anede noget som helst om sig selv, og ja, et fuldstændig legendarisk mål jo, altså det, det må man sige, det bedste nogensinde i Superligas historie, så um, ingen tvivl om at, uh, og fedt, at så bryde den her de her mange års dominans, der havde været, ikke? så um, det, det står for mig som en absolut men, største. Men et mening. af målet, et andet er, altså, det er, jo, det er jo et mål vi har talt, ja, der er nok ikke nogen mål, vi har talt mere om, dybest set, men, men et andet er at lave sådan et mål på det tidspunkt, han gør det. Det er fuldstændig vanvittigt i en guldkamp, hvor man ikke har vundet noget i, i, i så mange år og så går man ind og smasker sådan et saksespark, man får øvet selv foran en assist på, nærmest. <laughs> <Ja, jeg klikker laughs> de det, er vanvittigt. Så er der en anden ikonisk derby her, som Ben Johan Poulsen minder os om, da han skriver inde på vores Facebook-side. Han skriver, min nuværende hustru og jeg var gået for hinanden, midlertidigt, står der i parentes, og jeg var virkelig grundtrist. Jeg blev inviteret til at se derby hos nogle venner på Nørrebro. Det var sommeren 2003, da Hjalte score var det så stor en kontrast til tristheden, at det stod mejslet ind i mig. Og nu var der nok ikke nogen af der var midlertidigt var på et brud med jeres kærester, men, men Hjaltes mål på Brøndby Stadion, det er vel også en af de store FC Københavns historie og i Derby-historien? Det, det, var, det var voldsomt. Jeg sad faktisk på sponsorpladser på, på Brøndby Stadion, og havde forholdt mig i, i det, der hedder sådan nogenlunde ro i 90 minutter, fordi at jeg var sådan lidt nervøs for ikke at holde mig i, i ro. Og så scorer Hjalte bare til sidst, og vi bliver danske mestre, og... Øh, jeg blev så lukket igennem sydsiden, det var den vej, jeg skulle gå ud med de der sponsorpladser, og jeg var jo nødt til at gå og ligne en, der var færdig, fordi ellers så, ja, så havde jeg ikke stået her i dag, højst sandsynligt, og, og bundlinjen i den historien er, så er jeg sammen med min far, og vi sætter os ud i bilen, og kører ud af den der vej, hvad hedder det, og vi er kommet ud af trafikken, holder for rødt lys, det bliver grønt, og vi holder forrest, og så er der sådan en brøndbyfan, og med den ekstreme modenhed, jeg allerede havde dengang. Så ruller jeg vinduet ned og rækker fuckfingeren ud til den der brøndby -fan, og så kører vi ellers øh, på fuld knald, som, som de kujoner vi jo var, ikke? Øh, Det var bare sådan magisk øh, på, den, på alle mulige måder, det der. Jeg kan huske, at jeg så den ude på Østerbro her, og øh, sammen med en, en nær ven, som er FC København-fan, og så hans veninde, som tilfældigvis er brøndby -fane. Og det var jo simpelthen bare, altså det var så euforisk at kunne bare juble ind i hendes ansigt, altså på, på den sjove måde, og bare ud igennem vinduet, altså det hele, det, det, det rystede jo og direde for alle mulige måder, og så efter et oplæg af en af vores langsomste højrebaks, Ole Tobiasen, yes. så vidt jeg husker. Ja. Uh, altså, så det, uh, det var et, et magisk øjeblik, også fordi det skete jo med, uh, med det her sindssyge comeback, som jo uh, som jo virkelig altså, står mejslet ind i, uh, i vores uh, historie på alle mulige måder. Og en Hjalte Nørregård, der ikke var kommet med på træningslejr om ja. vinteren, uh, ikke ikke var fundet god nok, kommer tilbage i truppen, får så et, et indhop, og jo ikke er målscorer eller noget, der ligner det normalt, og bum 1 -0. altså, eller 0 -1. Vi har også Martin Mølgaard Jensen, som skriver om den samme kamp. Jeg glemmer aldrig målet på Hjalte Park ude i Bundby. Jeg sad sammen med Luther Biffvenner, alt var sort, og pludselig kom indlægget fra Tobiasen og Hjaltes sløb i feltet. <laughs> så der er andre, der husker lige præcis Ole Tobiasens oplæg der. Så har vi Magnus Korsgaard, Kartsola Street, kalder han så på Facebook. Han skriver her, og det er en af de lidt mere nylige, der rammes show i august, hvor han kørte rundt med alle biffspillerne. Det er jo ikke en klassisk kamp på, på samme niveau som de to andre der, men, men der er værd at tage med. Ja, bestemt, og det er jo et, endnu en af de ting, hvor man lige står og, og smiler med, med, med den ene halv, halvdel af hjernen, og så bliver jeg enormt ked af, at, at, at den spiller, vi lige taler om, ikke får noget spilletid nede i Ajax, men ja. øhm, øh, det, det er jo bare at hente ham hjem, ikke? Ja. Det er godt. Nå, men nu skal vi til personen, som har vundet to billetter i tre herinde i parken til kampen mod Randers med tre retters menu og vin og drikke og øl og hvad man ellers vil have. Og øh, den går til Bjørn Sultvart, som øh, har skrevet på Twitter er det her, kan jeg se. Han skriver 18 bor på det tidspunkt på et børnehjem. Nul adgang til sport i tv. Jeg følger kampen på tekst-tv. Jeg husker det, som det var i går. Hvordan jeg gik fuldstændig amok, da det ændrede resultat til 0-1. Vanvid at følge guldkampen på tekst-tv. Men hvad gør man ikke for FC København? Og det er jo rørende, altså. Øh, ja. jeg, jeg har jo selv arbejdet i, i, i udlandet i mange år, før man ligesom kunne se kampen i udlandet. Så jeg vil sige, jeg har altså også set rigtig mange FC København-kampe ved at, at, at reloade øh, bold.dk's øh, side med, med, med resultatet. Jeg har selv været der også. Det, det er bare en nervepirrende måde at følge det på, fordi man sad jo hele tiden og kom, så kom den ind, kom den ind, kom ja. den kom ind, kom den øh, ind. Nå, han skriver her, Bjørn Sulvart, i et ekstra tweet her, en lille sidenote er, at jeg ikke kan få bekræftet resultatet ud over tekst. TV, så jeg får lov at låne telefonen og ringe hjem, og det er min stedfar Claus, som svarer, han er kæmpe bifan og har forsøgt at omvende mig, siden jeg selv kunne tænke, øh, og han får så fremstået, at den, den altså er god nok. Ikke? Okay. Så hvad hedder det, Bjørn Sulvart, du skal op og sidde i, i Træs Lounge og se kampen mod Randers med en ledsager men en ledsager selvfølgelig ja. Ja. kæmpe, det, tillykke. Ja, kæmpe, ja, kæmpe tillykke. tillykke den der den, den holder hele vejen <laughs> det, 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 det er meget rørende men vi uh, vil bare sige tusind tak for alle de uh, mange fede historier som, som I har skrevet ind på vores uh, sociale kanaler uh, det var, det var, det var skægt læsning op til et uh, derby <laughs> her Ja, vi har en anden konkurrence. Jeg tror lige, vi venter lidt med den her til lidt senere. Det er et år, så bruger Kaffe, vi skal have trukket en, en vinder. Men øh, vi skal til mesterskabskampen. Vi skal til gulddysten. Nu har vi ikke noget guldbarometer her. Øh, og mens vi optager, der øh, spiller øh, FC Midtjylland faktisk, og Kasper, der er lige færdig, kan jeg se yes. her. De vandt 2-0 over... Det er over... fuldstændig status quo efter runden. Ja. Men øh, de vandt de vandt alligevel ikke, over fordi her, ikke? Øh, ja. nu er vi jo en runde længere henne. Så helt status quo er det jo ikke. Øh, jamen altså, du bliver næsten nødt til at spørge Chris Fordi øh, ja. jeg har lovet det siden november måned Og jeg holder fuldstændig fast Også efter vi har tabt til Silkeborg Så øh, den kan du få lov til Chris Jamen du, tak skal du have jamen, Jeg vil så gerne love det fra i dag <laughs> <Ja>. <laughs> Men det, det har jeg sådan set Jeg, jeg, jeg hørte jo selvfølgelig også jeres glimrende podcast tidligere Og, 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 og hvad skal man sige, jeg glæder mig også over jeres, jeres positive indspark Men det er nok først i dag, hvor jeg egentlig føler at at, at nu vil jeg gerne love det, fordi den er så monumental, den her sejr, at man altså næsten mangler ord for det. Det, det. det betyder utrolig meget rent psykologisk. Jeg ved jo også, ja, en god ven af podcasten, også Lars Jacobsen, har jo så tit snakket om det her med, når man måske har en lille dagperiode, at det er så vigtigt, at den bliver så kort som overhovedet muligt, og at man så på så kort tid, altså få dage efter her i posten, kan så bounce back, som det hedder, ikke? Og, og vinde den her kamp. Det betyder ufattelig meget i forhold til det videre forløb. Så jeg er sikker på, at man rider på en bølge, også til trods for at der måske skulle dukke en, en enkelt karantæne op eller to, så løser vi også det, truppen er simpelthen så stærk der er så meget potentiale i den her trup, og jeg glæder mig helt vildt til at løfte den her pokal, øh, eller se spillerne løfte pokalen, jeg skal ikke der, at løfte noget, det vil klæde dig godt det kunne jo være, at man lige vil øh, bruge sit pressekort, men øh, hvad hedder det, nej, øh, men i hvert fald øh, så er det også mere i forhold til, til det fremadsigtede, altså det langsigtede med hvad der, hvad der kan komme til at ske i den nye sæson og den slags ting, nu skal det lige køres hjem og, og nu skal det lige arbejdes hjem, og der er stadigvæk øh, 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 nogle få kampe igen, men altså, det ser jo simpelthen så godt ud, at jeg godt tør jeg godt tør at kalde den nu. Ja. Men hvis vi havde snakket sammen i vores down-periode i efteråret, hvor vi lige pludselig kørte ind i en mur og havde svært ved at sætte noget sammen, og pointene kom heller ikke rigtigt, og vi var ligesom afhængige af, at øh, selv snublede, øh, der ville vi jo have sagt seks points forspring her inden øh, kort ind i mesterskabsspillet. Det har været en meget, meget gunstig position. Men der er jo lige det der med, at vi kom fra at have været ni point foran øh, for en uge siden, øh, og så snublede vi lige pludselig Silkeborg på en måde, hvor man begynder at blive en lille smule nervøs, fordi en af de ting, der ligesom har kørt, for os, det er jo et meget stabilt forsvar, clean sheet efter clean sheet, og lige pludselig så var det så, man ret let ud og score tre mål på, på, på FC København. Hvad forventer du dig af, af, resten af det her mesterskabsspil, Chris? Jamen, jeg forventer sejre, har <laughs> jeg sagt. Altså, jeg forventer helt sikkert, at vi får kørt det hjem, og jeg synes, at, at den der 3-1-sejr over Silkeborg, måske også er en lille smule, nederlag over i Silkeborg, også er en lille smule visvisende, forstået på den måde, at, at jeg synes, at for det første så er vi jo mest boldbesiddelse, og jeg vil sige, at, at for Pep scoret øh, på den, den han har så bliver det et andet forløb og altså fodbold er jo virkelig de små marginaler spil og der skal nogle gange ikke så meget til for at det tipper over på øh på, på, den anden side. Man kan så sige, at det kan jo selvfølgelig gå begge veje, men når jeg ser det på, på den trup og den kvalitet, man har i den trup, vi har, så kan jeg ikke se andet end, at, at de marginaler skal vi få over på vores side i hvert fald med relativt nemt, når man ser på baggrund af de chancer, vi hele tiden får skabt. Det ser, det ser bedre og bedre ud, både med boldbesiddelse og med produktion af chancer. nu er købet to mål i dag, det har vi jo heller ikke været så forvandt med her på det seneste. Så, så jeg, jeg synes simpelthen ikke, at der er noget, der taler i, den modsatte retning andet end, at, at, at vi bare skal fortsætte og jeg er sikker på at Torb, han får endnu en gang øh, rystet posen og får sat det hele rigtigt op. Vi kan dosere øh, truppen igen og igen, ikke? Altså, de har jo de her øh, veste på øh, indenunder, som hvor man hele tiden er måler hvor meget hvor mange sprint de har og hvor, hvor de ligger henad i forhold til, øh, til alle de her data og sådan noget. Så jeg er sikker på at man får balanceret det hele fuldt ud. Vi har heller ikke noget øh, pokalturnering, vi har heller ikke noget øh, ja, Conference League osv., så videre, Vi skal tænke os på øh, tænke på, så der er masser af tid til at arbejde på træningsbanen og det bekommer også kun vel, så jeg føler mig ret overbevist om at vi øh, vi tager det sidste stik. Det, det, det er jo selvfølgelig helt enig med dig, men men man kan sige der hvor vi hvis, hvis vi skal prøve sådan lige at, at, at se den anden side også, øh, så kan man sige det virker som om at Midtjylland trods alt har fået styr på lidt. Øh, det, nu, nu vinder de over øh, et, et rigtig stærkt ob hold i dag øh, 2-0 også, øh, så jeg, jeg tror ikke som sådan at de ikke kan lave nogle kampe i træk hvor de vinder. Det, man skal huske, er, at medmindre vi dummer os helt, så det her både to nederlag, vi kan klare, og så har vi stadig også det, det, det jeg kalder det syvende point, fordi vi er så langt foran på målscoren. Øh, man kan sige, den kan knække hver uge fra nu af. Selvfølgelig kan den knække ved tre, at vi går ned på tre point, men den kan godt nok også knække. De skal bare dumme sig en gang, så er de færdige. Og det er den, jeg sådan lidt tænker nu, at... Øh, der er, der er rigtig mange ting, der, der tyder godt. Vi har kun, hvad har vi igen? 6 7 kampe igen, ikke? Mindre. Uh, ja, jeg tror, har vi ikke seks kampe igen? Seks jo. kampe, ja. ja. Og så er der også den lille detalje, at, at der er jo også nogle andre klubber, der har noget at spille for. Altså... Det er jo lidt spændende at se, hvad der kommer til at ske i forhold til de andre placeringer. Der er nogle Europacup-pladser, der er i spil, øh, nogle, nogle, muligheder, der ligger i det. Fordi det, det, løb, det er så tæt. Jeg tror ikke, man kan, man kan helt afskrive noget, nogle af de andre hold øh, fuldt ud i det. Så de kommer til at, og, og, og give Midtjylland også kamp til stregen i, øh, i de opgør. Så jeg mener, altså, altså, de skal nok komme til at tabe deres point. Det, det føler mig ret overbevist om. Og så var jeg. du selv inde på det, Chris, at Midtjylland, der venter også dem øh, og med de hold, der er tilbage, må man også formodet, der venter en og det, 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 det er jo også en faktor her. Det er helt klart en faktor, altså det er jo igen det her med at få doseret din trupper, og du pludselig får presset noget ind, både mentalt og fysisk. Ja. Der kan være nogle skader, der opstår ud af det. Der kan ske så mange ting i, i forhold til, til deres trupper omkring det, men så jeg, altså jeg, jeg vil sige, at i dag, det var simpelthen, den var så vigtig, den er så monumental, ja. fordi det netop er mod Brøndby, så, så det ja, jeg, jeg kan ikke farme noget. Nej, det vi mange der ikke kan, og øh, selvom seks øh, point er jo et rigtig godt forspring at have, øh, så er der jo stadig spænding. Vi kan ikke helt øh, aflyse spændingen endnu, og øh, det er jo også gudskelov for det, fordi så er der jo masser for os at tale om uge efter uge, øh, Kasper Larsen. Ja, jeg aflyser så, gerne øh, alt spænding, det kan jeg godt overleve. <laughs> ja. Men man kan i hvert fald sige, at øh, her på Kvartibold, der giver vi en fuld gas. Æh, vi er begyndt at lave daglig morgenbriefing af tirsdag til fredag øh, med nyheder. Æh, en slags radiovis for FCK-fans, øh, hvor vi lige samler op på døgnet de vigtigste FCK-nyheder. Vi laver jo nødtakter, optakter og hentakter, og vi er ude på tierne i ny og optag og optager, og vi, og vi laver rigtig meget. Og en af grundene til, at vi kan lave så meget, det er, at vi jo har fået en del medlemmer, som betaler 35 kroner eller derover om måneden. Øh, og dermed så støtter de jo kvartiboldt, og alle de penge, der går ind til det der det går jo ubeskåret til øh, at vi kan drive det her, og vi kan drive det fremad for at lave rigtig meget indhold øh, omkring FC København og den hjerteklub, som, som jo betyder noget for os alle sammen og i den her måned, der kører vi jo tre konkurrencer, hvor man kan vinde nogle præmier hvis man er medlem øh, i sidste uge, der trak vi løjet om en valgfri spillertrøje nede for FCK-shoppen, i dag skal vi trække løjet om et års brug af kaffe fra Sega Fredo øh, og øh, lidt senere i april så trækker vi løjet om et About Da til en værdi af 2.800 kroner. Og øh, vi trækker løjet blandt alle dem, der, øh, der støtter os med, med, med et, med et månligt medlemskab. Og øh, vi har trukket en vinder i den her udsendelse, og det er Sanne Skov, som vinder et års brug af kaffe af Secafredo. Sanne, tusind tak, fordi øh, du og mange andre er med til at støtte os. Det betyder rigtig meget for os, og øh, vi er da glade for, at lige i det her tilfælde, vi kan sende lidt tilbage igen. Så øh, vi, skal, vi sender en mail til dig om, hvordan du øh, får fat i, i det her kaffe, så håber vi selvfølgelig, at du drikker kaffe. <laughs> Uh, som sagt, uh, der er selvfølgelig gang i, i den her konkurrence resten af april, uh, og, og til sidst i puljen her er det der About Vintage-ur. Så uh, er du også interesseret i at kunne støtte os og have muligheden for at vinde uh, præmien, så ligger der et link i show uh, og, uh, under det og under YouTube-videoen, uh, og der kan man så gå ind uh, og være medlem. Jeg tror, vi skal sige tusind tak for i dag, Chris. Det er jo altid en fornøjelse, når du kommer forbi os. Øh, udover at du er et meget rart menneske, så er det jo også nogle meget velkvalificerede analyser, du kommer med. Så vi bliver faktisk klogere på på FC København. Øh, hvis man vil følge dit liv i Italien, ja, så ved jeg i hvert fald, at den her gruppe på Facebook, Bartus Pisk, der, der lægger du ting op. <laughs> øh, hvor skal du hen næste gang, når turen går til Italien? Uh, jamen, jeg, jeg skal faktisk ikke til Italien næste gang. Jeg har noget noget island. jeg... Ja, det er noget helt tilbage fra, fra corona, øh, som øh, ja, har været aflyst i to år. Så øh, det er her til maj, så tager jeg lige øh, en, en, en sviptur derop og oplever det, og for os lige set lidt fodbold på, øh, på de kælder. Ja, selvfølgelig. Ja. Så. Du rejser aldrig uden at se fodbold, eller hvad? Næsten ikke. Nej. Så, øh, så det, det der skal så lige presses lidt ind, forhåbentlig ikke, hvad der nu er muligt. Så, øh. Men jeg tror godt, du kan tage et stort FC København flag med, fordi vi er jo en god øh, ambassade for, for islandske talenter <laughs> i hvert fald, ikke? Der må være mange deroppe, der kender til FC København Jamen, Jeg kan jo være PC, han lige sender mig deroppe og siger, ja. om jeg skal ikke vil spotte om den nye. Vi tager et par stykker med hjem ja, igen. <laughs> præcis. Altså, vi går ikke en transfervindue igennem uden nogle islandske rygter, det er helt det, sikkert. Det er lige så sikkert som Amme. Ja, lige præcis. Ja. Men i hvert fald en kæmpe fornøjelse, at du var her. Tusind tak for det. og tusind tak til dig, Kasper Larsen. Og så skal vi også sige tusind tak til vores samarbejdspartner 3, som gør det muligt, at vi kan lave de her nedtagsudsendelser.